Velkommen til League Service Special Ukulele Edition. Jeg vil gerne vise dig, hvordan man spiller Somewhere Over the Rainbow, eller i hvert fald første del af den sang her. I kender den sikkert fra en stor glad Hawaii-dreng fra internettet. Der er mange, der forbinder ukulele med den sang her, og også mig. Ukulelen er stemt i en G, C, E og A-streng. Første akkord, det er en C-dur, den er dejlig nem. Man skal kun bruge én finger, og det er på tredje bånd på A-strengen. Og den lyder sådan her. Næste akkord, en E-mol akkord. Andet bånd på A-strengen, tredje bånd på E-strengen og fjerde bånd på C-strengen. Den lyder sådan her. Tredje akkord er en F-akkord. Man kan tage den på to måder. Enten bare ved at sætte én finger, det er jo den nemme måde, på E-strengen på første bånd. Man kan også sætte en finger på andet bånd på G-strengen. Så ryger vi tilbage til C-akkorden, den første. Så spiller vi F-akkorden igen. Og så kommer der en F-mol. Den foregår sådan her. Første bånd på G-strengen, og første bånd på E-strengen, og tredje bånd på A-strengen. Og tilbage til C-akkorden igen. Den spiller vi en del. Og så en A7, den er også nem. Det er kun én finger, og den ligger på første bånd på C-strengen. Og så kommer der en D-mol akkord. Andet bånd på G og C-strengen, og første bånd på E-strengen. Og en G7 akkord, det er den, der ligner D7, hvis det nu havde været en guitar. Så andet bånd på C-strengen, første bånd på E-strengen, og andet bånd på A-strengen. Og så er vi tilbage i sikkerhavn på C-akkorden igen, som den sidste akkord. Hvis man spiller akkorderne i sammenhæng på en lidt Hawaii-agtig måde, så lyder de sådan her. Og det der.